endelig lidt alle, jeg skal lige have et bad. I kan jo bade sammen, Kav. I kan jo bade sammen. Ja, vi kan bade sammen. Men de prøver, jeg skal lige have. Kav? Jeg skal sgu lige prøve. Det ligner, du ikke har bikini på. Nej, jeg har ikke bikini på, jeg er bare færdig. Hvad du rundt og i vildt? Så nu, hvis I putter jord på, så kan vi begrave ham levende. Ja, kom. Hey! Det er snu. Den der, den kræver høv, det kan jeg godt lide. Nå, vi vil se kys! Nej, vi. Jeg ligner altså langt her, Brød. De skal helt ned for igennem tunnelen, og så rimelig langt ned i nogle stykker. Vi skal lige have gruppebilleder alle sammen. Ja.